udledning af klimagasser. Det står så i udsætning til, hvad EU får vi lige Isabella Anne Mellem igen. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Helt op på over 1000 like. Med mine to kaniner, Isabella og Annemette, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og nu drikker Isabella noget ved vand. Ifølge anklagerne var flere russiske atleter dopet under OL i London i 2012. Og rapporten om anklager, den her rapport, den anklager også Rusland for at have et statsstøttet dopingprogram. Nu svarer den russiske præsident så igen ved at igangsætte den her interne undersøgelse. Flygtninge og migranter søger fortsat til Danmark. Bare i oktober måned blev der